der står en strømmer. Han har en klage hende fra nummer 7. På altanen står der en og galer. Under dynen ligger Lise Kabala. Tove, lille Lone og den lange Ove. Brygger vangens fri en lavdruk, kommer klokken 12. Nattens dronning, hun har fået feber. Hun ligger derhjemme med sin termometer. Det er det kedeligt, men vi klarer os nok alligevel. Hold up, baby.